Hvad hedder du? Jeg hedder Pia Nielsen. Hvorfor er du kommet i aften? Jeg er kommet for at høre om den nye bustrafik på Frederikssundsvej, som jeg er meget utilfreds med. Jeg synes ikke, at der er plads til den måde, man har tænkt sig at lave den, og jeg synes, at der i forvejen er alt for mange busser der. Hvad håber du at få ud af i aften? Jeg håber, at I er lydhøre for det, borgerne i Brønshøj og Husum siger. Og jeg håber, at jeg har det sådan lidt. Måske har I sammensat noget, men det kan I jo ikke gøre uden borgernes besøg, hva'?